Her har vi så gavlen til laden, som ligger nord-sydvendt. Og der ser vi de gamle murankre, der siger 1764. Det passer jo meget godt med den firlængede gård som type, at det er her omkring 1750, slutningen af 1700-tallet. Men der står altså også i nogle af de gamle gårdsbeskrivelser her fra stedet, at der er murankre i ladens gavl, der siger 1734. Så man har måske byttet 6-tallet om der på et tidspunkt, det ved vi ikke.